der kan gang. Ja, det har du været i, i 1931.
dat ei. Hvad laver du der? Åh du, jeg vil bare hjælpe dig med at male vandlinjen. Fire! Sig, var du rigtig klog, mand? Hvor er det en elevator, mand? Vil du holde bøtten, så skal jeg klare resten.